Okay, jeg har åbnet nu. Lad os prøve at smage. Jeg rater den fra 1 til 10. Lige nu på min liste så er det min yndlings, det er den der ice pop, så kommer den grønne, så kommer den blå, så kommer den røde. Lad os se, hvor god den er kommer til at blive. Den smager faktisk virkelig godt. Strawberry, what? Den smager af strawberry og watermelon. Hvem havde troet det? Nå? Det er i hvert fald min yndlings nu, så nu er det min yndlings, okay? Hej, jeg giver den 8 ud af 10, for der er mange ting, der er bedre end Prime, så ja. Hej. God dag og god YouTube-video. Hej alle sammen, i den her video, der er kommet en ny Prime-smag til Danmark. Strawberry watermelon. Jeg har smagt alle de andre, men jeg tænker, det er tid til at smage den her. Vil I egentlig se min dåse-collection? Okay, den skal I se. Her er min dåse-collection. Blå Prime, rød Prime, grøn Prime, Kinder Prime. Alt det her. Marshmallow og grøn candy og alt muligt. Vintersolen. Spanske. Ja. Tilbage til den her video her. Men det er det her. Nu skal I se mig prøve. Okay, jeg har åbnet nu. Lad os prøve at smage. Jeg rater den fra 1 til 10. Lige nu på min liste så er det min yndlings, det er den der ice pop, så kommer den grønne, så kommer den blå, så kommer den røde. Lad os se, hvor god den er kommer til at blive. Den smager faktisk virkelig godt. Strawberry, what? Den smager af strawberry og watermelon. Hvem havde troet det? Nå? Det er i hvert fald min yndlings nu, så nu er det min yndlings, okay? Hej, jeg giver den 8 ud af 10, for der er mange ting, der er bedre end Prime, så ja. Hej. God dag og god YouTube-video.